Hej alle sammen, og jeg er velkommen til en video, og jeg er velkommen tilbage til min kanal. Åh, oh, hej, Anna Clearwalker. <laughs> fedt. No. men hej alle sammen, og jeg er velkommen til en video. I dag, der skal vi simpelthen kigge på nogle forskellige stalle, fordi at i mandag, så lagde jeg en video op, som, øhm, hvor jeg sagde farvel til South -to, fordi jeg simpelthen flyttede til Steve's, og der er rigtig mange af jer, der skrev der til, hvor jeg kunne flytte hen, hvor I boede, og det hele, og det var mega fedt. Og derfor har jeg um, hej, øhm, og derfor har jeg valgt, at jeg vil kigge på lidt forskellige celler og deres fordele, og sådan lidt forskelligt. Steve skal jeg ikke tage, fordi der, der bor jeg jo ligesom. Så jeg tænker, at øhm, jeg starter med at ride til. Vi tager heller ikke for den har vi også kigget på. Så jeg tænker, at vi tager Morlane, og så får et Pinta, og så rider vi de forskellige steder hen. Men jeg lover at kigge på alle, så jeg tænker, at vi. Nej, skal vi ikke starte for et Pinta? Okay, jeg tror, vi starter i for Vi starter i hvert fald i for med at kigge på de forskellige celler, og så vil vi kigge på alle celler, så må I skrive, hvor I egentlig synes er bedst, og en god idé til, hvor jeg skal bruge hende i fremtiden. Og det er ikke fordi, at jeg vil starte en ny trend, hvis jeg flytter, at alle bare skal flytte med og håbe på det. Jeg tænker, at hvis jeg nogensinde kommer til at flytte igen, så er det egentlig bare for at prøve noget nyt for mig selv. Og så er det helt... Så laver jeg i hvert fald ikke så mange videoer med, hey, flyt til South Tooth, og bla bla bla, fordi jeg har lavet ret mange videoer med det. Øhm. så ja. Yeah. Okay, så er vi kommet til Fort Pinta, og altså, det er jo smart, fordi der er en lille fold her, hvor man kan lege RP. Der er en lille fin stald midt i det hele. Der er flere heste her, hvor man kan købe. Øhm, der er en lille talende hest her, der er James er, der er et løb. Øhm, der er diskotek om fredagen, der er lidt butikker og sådan. Og ja, de har egentlig mange gode kvaliteter her i den her by. De har jo også en båd, hvor man kan tage til man kan tage til Jarlheim, og man kan tage til... Øhm, Golden, man kan købe nogle ponyer herover, der er en butik her igen. Og så er der en fin lille strand og et mesterskab heroppe også. Så det er jo faktisk egentlig et rimelig godt sted, vil jeg også sige. Så øhm, hvorfor står der morgenlægen der? Det er weird. et. Øhm, så, og der er strand det hele. Så jeg synes faktisk, at det er et ret smart sted det her. Så øhm, ja, for at det er nok en af de gode steder at bo. Det må jeg sige. Så nu vil jeg lige hurtigt smutte til morgenlægen. Men en af ulemperne for Fort pinte, det er lidt, at der er kun af et løb, og det er måske lidt træls. Men nu smutter jeg så til Morland, og så skal vi se alle fordelene og ulemperne der. Men det er lidt en ulempe, der er sådan lidt væk fra det hele, men alligevel er det en del af det hele, hvis I giver mening. Men nu smutter jeg ned til Morland. Okay, så en af fordelene ved at bo i Morland, det er helt klart, at der er det her dejlige messerskab tæt på, og der er rimelig tit messerskaber i Morlands. Det er der sådan et par gange om dagen, så det er jo smart. Det er en rimelig stor stald, og der er masser af plads til øhm, RP. Der er en, lille ting her, så lidt, der er en trailer lige tæt på, hvilket er mega lækkert. Der er rimelig mange mennesker her, så det er vel også en fordel. Stallen ligger lidt midt helt. Der er to ridebaner, der er masser af butikker. Øm, også en ret populær musik, den her over, og der er rigtig mange løb her, og så er der cirkusløbet heroppe, og grotten, og det ligger sådan faktisk rimelig godt. Ulempen er bare, at der er nybegynder over alt, og det, det er måske, ja, jeg ved det ikke. Altså, der er jo ikke noget mod nybegynder, men så skal man helt tiden til at bestarte hestene, og ja, jeg rider ikke selv på en pæn hest. Men ja, det er måske en af ulemperne, at der er så mange nybegynder over alt, og... De kan måske ikke skrive, og ja, det er måske bare lidt en ulempe, så ja. Men næste sted, jeg vil smutte hen til, det er herovre i Silverglade, så vi ses, når jeg vil ved Silverglade Gøs. Okay, så er der rigtig mange, der spurgte, om jeg kan flytte til Silverglade Gøs og sådan lidt. Og jeg kan så godt se fordelen, der er det her på næstens løb lige tæt på. Marley er tæt på, Steve så er også tæt på, at der er Silverglade-champet her. Oh, der var tre, <laughs> Og så er der de her tre løb, der er hen i selve Silverglade, inde ved byen. Der er også tit opgaver, der omkring hovedopgaven, de foregår tit i Silverglade, så det er sådan lidt det er ret smart, at det er sådan der, det er samlet. Øhm, yes. Godt. Og det er egentlig også rigtig flot her. Det er nemt at lave nogle rp her, hvilket der er rigtig mange, der sætter pris på. Der er bygninger, man kan gå ind i. Man går ned i den her kælder derovre. Man kan ind i biblioteket. Man går på restauranten ovenpå. Der er en postkasse her. Der er heste her. Det er faktisk virkelig et fedt sted at bo her. Havermand er lige hernede, så der er også løb. Og ridhus er lige hernede. Og der er ridehus og baner. Og der er lidt det hele her. Der er også blå opgaver her. Og det er faktisk virkelig et smart sted at bo. Og jeg er faktisk virkelig vild med det. Så øhm, det kunne være, at jeg skulle flytte herhen. Men øh, I må lige skrive i kommentaren, hvor I synes, jeg skulle prøve at flytte hen næste gang, hvis jeg skulle flytte. Men det er virkelig et fedt sted, det her. Men nu vil jeg hen til næste sted, som er Golden Hills. Okay, så traderne er skiftet sted her, men der er rigtig mange, der spurgte, om jeg ikke vil flytte til Golden Hills, og der er i forvejen ret mange, der flytter hen på grund af de nye omgivelser, der er kommet. Men i hvert fald, så er der heste, man køber. Det er måske ikke lige min yndlingsheste, Jeg vil gerne have de der tre. Så der er lidt... Øhm, og så er der en stald, der er nogle opgaver. Der er tre løb her, der er en RP-fold, og der er en by med masser af tøj, en båd igen, øhm, strandomgivelser, ridebanen herover og... Jeg kan godt se det fede i det, men alligevel ikke. Det er nok ikke lige stedet, jeg vil flytte hen. Der er rigtig mange, der flytter hen, men jeg føler bare, at det er lidt langt væk fra alting. Øhm, det var South for også, men der var en grund til at flytte tilbage til Steve. Men der er også blå opgaver, og ja, ja det er egentlig et fedt nok sted her at bo her. Det er også, der kommer også hovedopgaver og lidt forskellige her. Så jeg kan godt se fordelene ved at bo her. Okay, så næste sted smutte hen, det er Jobbik Der er der også ekstremt mange, der har spurgt, om jeg vil flytte derhen. Så derfor vil jeg lige smutte derover og møde det samme. Okay, så en af ulemperne, det er helt klart, at... Og oh, der er også mesterskab i Golden Hills, en af ulemperne ved, at traileren, den står en lille smule væk fra stallen. Der er et mesterskab, hvilket er mega fedt. Der er den her kæmpe ridebane hernede. Der er et par folde. Mega fedt at lave RP. Der er en hel by. Mega fedt at lave RP til. Der er små gårde rundt omkring, og det er faktisk virkelig fedt at bo her. Der er også rimelig mange mennesker, der bor her, der går meget op i RP. Der er et hus, man kan gå ind i. Kan man, kan man ikke gå ind i det hus længere? Nå... Øhm, um, der er sådan, så du kan få ordnet magen og sådan noget, og der er en fin stald, der er to løb om der er løb lidt rundt på hele, der er masser af blå opgaver, hvis du lige keder dig en dag. Så det er egentlig også et rimelig smart sted at bo, det kan jeg godt se, så øhm, um, ja, yeah, der er de her løb herom, og der er masser af RP her. Så hvis man elsker RP, så er det helt klart her, man skal lytte hen, fordi der er ekstremt meget rp her, det er sådan virkelig sindssygt hvor meget rp der er her Så hvis du elsker rp, så vil jeg helt klart anbefale at flytte hen Men jeg er ikke så meget et rp menneske, jeg er mest en rp filme menneske, hvis man kan sige det på den måde Så øh, ja, det er måske ikke lige et sted for mig Men næste sted vi smutter hen, det er Quest, Hvor man også kan bo, jeg mener ikke at man kan bo andre steder øhm, i Pona Så der smutter vi os altså lige hen Okay, nu hedder Jeg synes, det er nok en af de værste steder at bo. Der er ret mange, der bor her. Eller der er et par stykker, der bor her. Jeg synes bare, det er langt væk fra alting. Der er I Der er et løb her, og det tager 500 år at lave. Altså, det tager virkelig 500 år at lave. Der er ikke særlig mange blå opgaver. Der er også et løb helt derovre. Og ja, du kan ride hen til South Hoof, men så smart er det ikke. Og ja, så er det egentlig pænt her, men det er egentlig også det. Du kan også lave RP, og det er også fedt, og der er masser af heste op, men så fedt er det igen ikke. Okay, næste sted, jeg vil tage hen, det er til Væledal. Der er også rigtig mange, der har flyttet hen efterhånden, fordi de siger, at der er meget stille og roligt derhen. Hvilket der også er, så derfor vil vi smutte derhen og kigge. Okay, så jeg synes ikke, at det er det fedeste sted på Væledal. Jeg kan godt se, at det er meget dejligt væk fra alting. Der er et mesterskab lige herovre, som kun er der om aftenen. Der er bjerge, og Dino ligger tæt på. Øh, der ligger et parløb her, også heroppe. Det er virkelig fedt, nogle opgaver, der er heroppe. Og der er i hvert fald nok løb og sådan, og man kan ride lige herover, lige til... Sådan, man kan ride ret mange steder hen og sådan, hvilket er ret smart. Men alligevel føler jeg bare, at det er et lidt nederen sted. Der er ikke så mange mennesker henne. Det kan der selvfølgelig komme, hvis folk har lyst til at bo herhen og sådan. Og det er meget stille og roligt, øh, men så meget er der igen ikke. Der er selvfølgelig også heste og lidt fedt, og jeg synes, det er mega fedt, at der er så mange løb rundt omkring. Altså, det er virkelig et af de steder, hvor der er mange løb lige tæt på. Det er jo lige her. De her har fire løb nogle gange, så... Altså, der er mange løb og sådan, hvilket er fedt, men det er jo også kun, hvis du er i højt level, at du har fået de opgaver. Men øhm, nu tænker jeg, at hvis vi skal hen til Firkvå, og så vil vi tjekke de stalle ud. Okay, så er vi kommet til Firkvå ud. ligger dejligt tæt på. Der er en sød lille stald. Der er masser af heste. Det er en by, hvor man kan lave masser af RP. Der er et mesterskab, som også bliver nævnt her, lige herovre. Og der er også sådan forholdsvis mange ting her. Men alligevel ikke, fordi der er kun tre løb her. Og ellers så kan man ride herop, og man kan lige ride herovre Det tager ikke så lang tid lige at ride op, hvilket er ret smart. Man kan lige hurtigt ride over broen, og så er man i øh, herover Og... Ja, der er egentlig mange ting, man kan, så jeg synes også, det er et rimelig fedt sted, men det er også lidt langt væk fra alt. Men øh, nu vil vi smutte hen til det sidste sted, som er Dundal, Misfall, hvor den sidste sted, vi mangler at tjekke ud, er. Okay, mens vi lige sidder af i den her trailer, eller hvad man kan sige, så vil jeg lige sige, at en ulempe ved at bo i Dundal, det er, at det ligger så langt væk. Men en fordel, som rigtig mange af jer har skrevet, det er så flot her. Det er virkelig flot her, og det er et sygt arbejde sted. Der er nogle huse, der er en ridebane lidt væk. Det er også her, jeg laver mange af mine serier. Og sådan, det er så flot her. Man kan tage en bus, og altså, det kan man også få pinser. Der er en øh, folk, her er der er masser af heste her, der er okay mange aktiviteter, altså der bor mange herhenne, og det er egentlig også et fedt område, det er bare trist, at det ligger så langt væk fra alt, så her er man lidt tvunget til at tage traileren, fordi altså bare at ride helt herover det tager 5 minutter, så det tager rimelig lang tid at ride frem og tilbage, så det er en af ulemperne, og det er lidt trist, men nu tager vi tilbage til vores stald, og... Thieves, det er nok en af de fedeste steder, og jeg ved godt, at jeg ikke kan fortælle om South Tube, men det lavede jeg en anden video om, så derfor har jeg valgt, at jeg ikke tager den med. Men, nu har vi simpelthen tjekket alle stald ud, og hvad for en stald kunne I bedst lide, og hvad for en stall synes I, jeg skulle flytte til, hvis jeg skulle flytte stald. Jeg siger ikke, at jeg kommer til at flytte stald, men jeg kunne godt overveje lidt, lige nu har jeg ikke råd til det, men måske der skulle, øhm, skulle man gøre det. Øhm, hvem ved? Måske skulle vi gøre det, men i hvert fald skriv nu der til, hvad for nogle steder I synes er fedt, og hvad for nogle steder I går overveje at hen, eller hvor I allerede bor. Og så er der egentlig ikke så meget mere at sige. En tusind tak, fordi I gør med i den her video. Husk, like, subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!